Goddag og velkommen til denne podcast. I dag har vi om sundhed med medvirkende Jordbærhjelmen, Pablo, Ørnær og Evax. Vi har valgt junkfood, alkohol, sodavand og energidrik, så vi starter med junkfood fra den ene ende af i hvert fald. Og vi debatterer selvfølgelig det her, om det er selvfølgelig usundt og sådan noget, det kan vi godt blive enige om. Men alligevel så er det tillokkende til nogen jo, som Ørnær, hvad måske ikke så tillokket, eller hvordan? Jo, altså, det er jo meget nemt at så få fat i. Det er bare at køre ind et sted, bestille noget, og så vente sådan 10-20 minutter måske. Og så er du afsted igen med det, eller hvis du hellere vil spise på en restaurant for eksempel. Ja. Og så det er jo hurtigt at komme til, nemt at få fat i, men det er selvfølgelig usundt. Ja, og Så det ligger også ord til fast food jo. Så. ja. Men ja. Pablo, hvad med dig? Hvad har du at sige om det? Pølsen er forfærdelig, skide dyrt, og ja, smager godt. Som så meget andet mad, men det er selvfølgelig ikke så sundt. Hvad med dig, Evax? Du spiser måske ikke så meget junk food eller fast food? Jeg spiser ikke så meget junk food. En gang imellem får vi noget lidt usundt i weekenden, men det er aftalt, at i hverdagen så spiser vi sundt. Udover det, vi måske selv køber, der som chips eller sådan noget, et eller andet. Men ja, ellers så har vi sådan en madordning, så vi skiftes til at lave mad, så der ikke er bare en, der ligesom har chancen at køre sådan træt i det. Ja, så man kan sagtens balancere fast food en gang om ugen, eller noget lignende. Men selvfølgelig kan vi alle sammen blive enige om, det er ikke det sundeste, og det er selvfølgelig noget, man kun skal tage en gang imellem, hvis man absolut skal tage det. Så, men når man snakker om indtagelse, så kan man også snakke om indtagelse af alkohol. Det er jo heller ikke ligefrem det sundeste, og heller ikke i høje koncentrationer. Så hvis vi tager den fra en anden ende, Evax, du drikker ikke alkohol? Nope, overhovedet ikke. Så ja, nej, det holder jeg mig fra, fordi det får kloge folk til at gøre dumme ting, og dumme folk til at gøre endnu dummere ting. Ja, en god indstilling til, at generelt så kan det vende om på hendes liv alt for hurtigt. Pablo, du har måske en anden holdning. Om torsdagen, så er lillefredag, så drikker jeg 2, og hygger mig lidt med gutter og så videre. Ellers så, Så en hyggedrik. Så. ja, ellers så fredag, der drikker jeg bare hjernen ud. Det kan man selvfølgelig argumentere, at det er ens eget valg, men det må man jo selv om. Ørnær, du drikker ikke så meget alkohol? Nej, jeg drikker ikke så meget alkohol i det hele taget, men altså, jeg kan da godt tage en gang imellem i weekenderne. Hvis jeg er til en fest med gamle klassekammerater, så kan jeg godt drikke en 4-6 stykker, bare for at de er sammen med nogen, du kender rigtig godt og har det godt sammen med. Så sådan, hvis nu du mister kontrollen, så er du altid sådan ved nogen, der kender dig, i forhold til at du er ude i byen med nogle fremmede mennesker, som ikke kender dig og set dig for. Privat drikning kan være en anden sikkerhed i det. Også det der med, at så har man i hvert fald nogen, man kender, som ved, hvad man skal gøre, i stedet for at man gør det ude i byen, som måske heller ikke også har også nogle risici og så videre. Men det er selvfølgelig kun en side af drikkevarerne. Der er selvfølgelig også en sødere ende af det, og heller ikke nær så usundt. Men sodavand, det kan vi vel også alle relatere til, det er ikke det sundeste. Både i forhold til sukker og ikke sukker, og hvad man nu gør. Men Ørnær, du drikker måske en del? Ja, nogen vil sige, at jeg drikker en del, nogen vil stadig sige, at det ikke er så meget, men altså, jeg kan godt nemt drikke 1-2 i hverdagen, og i weekenden kan jeg nemt drikke 4-6, hvis jeg er sammen med nogle gode kammerater, eller spiller sammen med nogle gode kammerater over nettet. Ja, så sådan en gamer juice get up. Yeah. Hvad med dig, Pablo? Du drikker måske sukkerfri eller? Ja, nogle gange så er jeg sukkerfri, og andre gange så gør jeg ikke, men det er sådan lidt forskelligt, men det smager skide godt, og faktisk skide billigt, så ja. Ja, det var nok billigere end energidrik, men hvad med dig, Evax? Du drikker måske ikke så meget sodavand? Ikke så meget i hverdagen, men jeg får det en gang imellem i weekenderne og sådan noget. Ja. Ja, det ved ikke, jeg kan egentlig sådan kun lide Coca-Cola. Jeg kan sådan tolerere de andre, hvis der ikke er andet, men ja, det ved ikke. Så en klassiker? Ja, jeg er sådan lidt kredsen i forhold til det. Det er en smagsag, men selvfølgelig kan man så også sige, at sukkerfri, det kan man jo både få sukkerfri sodavand, men man kan også få sukkerfri energidrik, som er også en af de emner, vi har med her i dag. Det er der selvfølgelig nogen, der indtager mere end andre, og nogle færre. Ørnær, du indtager måske ikke så meget? Nej, jeg
bryder mig ikke så meget om energidrik, så jeg drikker det ikke længere. Jeg drikker en gang for lang tid siden, et par. Men drikker ikke længere, fordi jeg bryder mig om det længere. En fin nok holdning. Og Pablo, nu drikker hver dag, synes jeg. Det smager fucking godt, så Det er en smagsag, ja. Hvad med dig, Evax? Du drikker ikke så meget energidrik? Nej, igen, der er jeg også ret kredsen. Jeg tror faktisk ikke, der er ikke en eneste energidrik, jeg har prøvet, som jeg kan lide, så dem holder jeg mig også fra. God holdning. Så. Men det var i hvert fald lige for denne gang, og jeg vil sige tak, fordi I lyttede med. Denne podcast er sponsoreret af FGU Nordvest, og vi håber at kunne få jer til at lytte en anden gang.